En tom palle. En rigtig palle. Halløj, YouTube. Palle fra City Random her. Hvis I er nye til vores kanal, så er jeg 16 Random. Nej. Sammen med min kone, Sørum. Og laver noget værelsesudlejning. Og så isolerer vi også huset. Så isoleringen har taget lidt overhånd på det seneste. Så ligesom jeg snakker tit om den her flyvemaskine, der skal op i luften. Så der skal rigtig meget krudt, rigtig meget energi i sådan et nyt projekt for at få den op i luften. Men når den så først er op i luften, så kræver det ikke så meget energi at holde den ligesom kørende. Jeg har i et par uger snart gerne vil snakke lidt om sådan noget som logistik, planlægning. Både i forhold til ligesom isoleringsforretning, men også i forhold til ejendomsinvestering. Fordi man kan sige, på mindre skala, når man har noget mindre, noget der ikke fylder så meget og sådan ikke er så stort, så bliver logistik faktisk sværere. Logistikken bliver nemmere, ligesom jo større den ting, man nu har. Jeg har også en baggrund, hvor jeg har arbejdet på en hundkiksfabrik, hvor jeg har stået for logistikken, lageret og produktionsplanlægningen. Og der var det ikke bare sådan, at man siger, at vi skal producere det her. Det er ligesom at få tingene til at hænge sammen, så man har de rigtige materialer, man har de rigtige æsker, man har. Nu snakker folk meget om de her mikrochips, at man ligesom sørger for, at man har de ting, man skal bruge, når man skal bruge dem. Fordi hvis man ikke har det, så går tingene i stå. Når man så investerer i ejendommen og så har bestilt nogle vinduer, så skal man jo så sikre sig, at når vinduerne kommer, at man rent faktisk også kan sætte dem ind. Det har vi så ikke tid til lige nu, men det var så heller ikke planen som sådan. Jeg ved ikke, om man kan se. Jeg synes, vores nye dør er rigtig fed. Den er hernede. Det kan man næsten ikke se. Det kan være, at jeg lige skal flytte den her. Men det er døren til vores nye 11. 12. 11. udlejningsbolig. Allands hus. Jeg har købt den her dør. Så den synes jeg er meget fed. Så sådan en dør, en dør mere herover, så det er en terrassedør. Tre vinduer der, et vindue der, og to vinduer her, kostede 15.000 kroner, inklusiv moms. Så det var ikke så dyrt. Så vi har købt det, ja, det for 15.000, så det er egentlig ikke, det var ikke så galt. Så, men rent logistisk set, hvornår skal de sættes i, det ved jeg ikke rigtig endnu. Så det er ikke rigtig tid. Men nu er det der, og så skal de ud. Det samme, det kender vi i forhold til logistik og produktion og sådan noget. Det kender vi fra, når vi går ned og handler i Netto. Så lige den her uge, så er Netto for eksempel julemedister til 8 kroner for en pakke. Hvis du så går ned i Netto, så er der som oftest ikke nogen. Det er fordi, at det er svært ligesom at gætte, hvor mange skal man sælge. Og når de så skal gøre det manuelt, så er det svært ligesom at kunne se potentialet, ligesom kunne have en større vision af, hvad er potentialet med det, man egentlig har gang i. Vi ser også tit og ofte, for eksempel hvis man har set i Løvens Hule, så ser man tit, at de her startups, de starter, men så er de så løbet tør. Succesen har været for stor, og så er de løbet tør for produkter. Det vil sige, de har simpelthen ikke mere at sælge. Så det er jo egentlig meget fedt, men det er ikke så fedt. Så man har en ny virksomhed, det går rigtig godt, og så er der ikke noget produkt, man kan sælge. Så derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt at kunne have en vision og kunne holde det her momentum. Og det er også i forhold til så vores isoleringsvirksomhed, har det også været svært, især når man så lige pludselig køber noget, for eksempel køber 16 paller papirisolering, som så koster 67.000, men man har altså en omsætning på 0, før man gjorde det. Så 67.000 er jo mange penge, så lige pludselig har man dem ude og svømme, får man dem overhovedet ind igen. Så skal man bestille noget, for eksempel noget glasisolering, og man er så ude og give 130.000 kroner for nogle paller der. Så lige pludselig har man 200.000 kroner ude i varelager, som jo så skal betales. Og så har man måske sådan en betalings,
aftale, der hedder løbende måned plus 12 dage. Så man har jo løbende måned plus 12 dage, så skal man jo have haft den her omsætning og kunne sælge det her. Og det kan jo være svært, så kan man så godt være fristet til at sige, så bestiller vi bare 2 paller, og så bestiller vi 4 paller. Men lige pludselig så har man succes, eller man får en stor opgave, og så kan man ikke levere. Så der er en meget fin balance i alt det her med at bestille tingene og have det til det, på det, sådan at det er der, kommer hele tiden. Og sådan har det været hele tiden, det her med også i forhold til, at jeg havde en eller anden idé om, vi skulle sælge for 500.000 kroner i december med isolering. Men det kræver også, at jeg har produkterne til det, men rent likviditetsmæssigt, økonomisk ting, så er pengene jo så røget i vores ejendomme før, så meget likviditet har vi heller ikke, så derfor så er du nødt til at være en balance hele tiden. Så man er nødt til at kunne læse, okay, hvordan kommer fremtiden til at se ud? Hvordan får man solgt alle de her produkter? Hvordan får man gjort et godt stykke arbejde, også som ligesom sikrer, at man får nogle gode anmeldelser, så man kan blive ved med ligesom at holde det her kørende. Så det er egentlig meget spændende det her med logistik og få det til at hænge sammen og have de rigtige produkter. Både have, man skal have noget isolering, for eksempel glasuld til vægge, så skal man have glasuld til loft, så skal man have papirisolering, så har man noget EPS, flamingo, man kan putte i hulmuren. Så det hele er sådan egentlig meget spændende og også relaterbart til det her med ejendom, hvor jeg tit og ofte snakker om, at det skal gå så hurtigt som muligt, fordi det tjener ikke nogen, et hus tjener ikke nogen penge ved bare at stå stille, så er det ligesom bare ingenting. Nu har vi jo så de her 3 huse, som står stille, men så er der så nogle store driftfordele, fordi det er sådan lidt smartere, faktisk, hvis jeg skal fatte nogle andre håndværkere, og så få dem til at lave 3 ting på en gang. Så for eksempel lave 3 badeværelser, lave 3 af det, lave 3 af det. Så det er faktisk egentlig ikke så skidt, at det ikke er godt for noget, at vi nu har 3 huse, der er tomme, for så kan jeg ligesom lave noget stordrift på den konto. Så det er egentlig meget fedt at være noget dertil, bortset fra, at vi så skal have nogle penge til de forskellige ting. Så Sharon er her også. Hej. Hun laver mad. Ja. Hun er ved at putte salat i en sandwich til i morgen. Så. Ja, men jeg håber, det giver lidt mening. Alt det her med... Ellers skal det være, at jeg laver en PowerPoint en dag, når jeg ikke har så travlt. Nu skal jeg lige have noget ind i ovnen. Jeg synes, at det var på tide at spise noget stegt flæsk, så vil jeg lave noget flæsk i ovnen. Så sådan er det. Og så er det ellers klør på. Så skal jeg ud og isolere. Tirsdag. 5 minutes. Starting now. Nå. Det var Bixby, han siger, at der er en timer med 5 minutter. Hun starter nu. Nå, det må jeg hellere også selv blive færdig. Så vi skal isolere tirsdag, 2 hus, onsdag, torsdag, fredag. Så sådan er det. Det er spændende alt sammen. Nu får vi også snart en hjemmeside. Så. Det er sjovt. Ja, men det var alt for mig en lille snakkevideo. Jeg lover, næste video, så er jeg ude ved et af husene og løber dem igennem med et termografisk kamera, måske, hvis jeg har fået sat varme på, ellers virker det ikke. Så tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så husk at give videoen en like. Det sætter vi meget stor pris på, og ellers så må I bare have en rigtig dejlig.